Vi er på arkivet på Bredekærgård, hvor vi i dag har besøg af Kurt Jensen, tidligere pedel på Ishøj Skole. Kurt, tak for, at du vil komme og fortælle om dine mange år i Ishøj. Fortæl mig først, hvor er du født henne i Ishøj, eller Torslund? Jeg er født i Torslund, i noget, der hedder Holmehus, der ligger lige midt i byen. Midt i byen, altså nærmere kirken? Eller? Ja, ja, det er, der er ikke så langt op til kirken. Nej. Fra Holmehus. Fortæl, hvornår er du født, så kan vi lige vende tilbage til... Jeg er født den 14. marts 1944. Så du, ja, du nærmer dig 68, du er 67? Jeg er 67. Du er 67 i år, ja. Ja. Fortæl lidt om Holmehus og hvorfor, hvad der blev af det hus. Altså, dine forældre boede i huset? Ja, vi havde lejet der en, der hed Nikolaj, der boede i Solhøj. Nikolaj. Han lejede huset der. Ja. Aha. En gardner. Ja. Og så boede vi der nogle år. Hvem ved du, hvem der bor der nu? Nej, jeg ved ikke, hvem der bor der nu, men der er nogen, der hedder Gunnar og Inger, der boede der. Det kan jeg huske, han var på... Han var ansat ved kommunen, ja. Og kørte over på en rød Nimbus med sidevogne. Ja, det er Så, men han døde så også? Ja, han døde så, og så kunne Inger ikke klare det mere med en stor have. Hun lever stadigvæk, ja. Hun bor i Torstrup, ja, og lever, ja. Hvad er sådan, inden vi forlader huset, det, hvordan, du har, jeg ved, det kommer vi ind på senere. Du har to søstre, men hvor, det er jo ikke noget stort hus, vel? Nej, men der er bygget noget til, efter vi har... Jamen nu tænker jeg, at da I var der, nej, det var ikke, i jeres eget værelse, eller boede I sammen? Hvordan for... Nej, ja, vi boede alle tre i et værelse. I boede alle tre i et værelse, ja. Der var ikke så meget plads. Om dine søstre kommer ind på det senere. Ja. Men dine forældre, Franziska, din mor, ja. Og din far, Egon. Egon, ja. Hvor kom de fra? Altså, hvor kom din mor fra? Ja, mor, hun kom fra Roskilde-kanten. Fra Roskilde-kanten? Ja. Og din far? Han kom nede fra Nakskov. Ja. Nysted. Ja. Ved du, hvorfor blev det Torslund? Nej, jeg ved som ikke, hvordan de pokker de inde der i Torslund. Om de har truffet hinanden der, eller de har truffet hinanden inde der? Det kan jeg ikke rigtig huske. Det kan du ikke huske? Nej. Hvor de truffet hinanden. Nej. Men din mor, Franziska, det er jo ikke noget sådan helt... normalt navn? Nej, altså, hvor Franziska... Min morfar og mormor stammer fra Polen af. Og de hed Helge og... De hedder Sjøret til efternavn. Aha. Ja. Så polsk afstamning? Det er polsk afstamning, ja. Men man også sige, at altså, din mor, hun var fra januar... 2020 har du. Ja, undskyld, 1920 har du. Ja, 1920, ja. Og nåede at blive 90 år. Hun nåede lige at blive 90 år i januar måned, som hun døde så i sommeren. Ja. I sommeren, ja. Jeg fortæller sådan lidt om hende, hvad var hun for, fordi hun var jo, en, som jeg husker hende, en markant skikkelse, eller en kendt skikkelse, og altså, en aktiv person. Mor var kendt som en rød rev, og du sagde i Ishøj Kommune. Og gik meget ind for Kærbo. Det var hendes Eldal Kærbo. Ja. Hun kom på Kærbo lige siden de åbne, og så lige til det sidste. Ja, det ved jeg. Og havde et madhold derude, min gamle drengesævn. Ja. Hun underviste dem. Hun var... Og lavede en masse ting derude, og så en masse ting mere fra haven med derude, og sådan noget. Det ved jeg, bager, sådan noget. Det ved jeg for min egen kone, der kommer der også. Ja, hun er et utroligt menneske. Ja. Så... Og hun sagde nemlig altid, at det er en fryd at blive gammel i Ishøj Kommune, for de gør så meget for de gamle. Mm. Der er også mange muligheder dernede, både der og andre steder. Ja. Så hun var glad for at komme til det. Ja. Men hvad, altså, inden det nåede så langt, som så det var Kærbo, hvad gjorde hun sådan? Hvad lavede hun? Ja, mor, hun har været rundt på gårde og været ung pige på gårde. Og hun var på, i sin tid også oppe på Ellekilde. Ja, det... Dengang Folke Jacobsen havde Ellekilde, den hed den praktiske ungdomsskole. Ja, der var hun også skrevet Ellekilde. Jeg vil spørge om Ellekilde, der har hun så også. Der var hun i køkkenet deroppe, ja. Ja. Og så har hun været nede på Torsbo, eller på vand, på, ikke vand, men på alderdomshjemme. Under en, der hed frøken Hansson i sin tid, som senere blev gift med Frede Leopold. Ja, ja. Okay. Ja. Har jeg hørt om, ja. Ja, ja, ja. Aha. Og der var hun også, der var hun det også, så i køkkenet, eller der var også i køkkenet, ja. Ja. Så hun har været sådan aktiv altid? Ja, altid, ja, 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 ja. Kunne jeg forestille mig, ja. Din far? Ja, han var... Af det, jeg kan huske, der var han ansat på teglværket i Hedehusene. Ja. Og så siden han blev så lastvognschauffør og kørte mursten fra de forskellige store teglværker, de store bypladser rundt omkring København.
ja. Lige til det sidste. Og han var fra 1910, har du nævnt. Han var lige 10 år ældre end min mor. Men blev så ikke, blev så ikke så gammel? Nej, han døde desværre i 77. I 77? Ja. Så på grund af, ja, han blev syg og døde. Han blev syg og døde, ja. Ja. Vi kan også godt lige vende tilbage til din mor, altså hvordan, fordi hun var rask sådan næsten til det sidste. Og, ja. Og ja, og var så heldig, han er sagt, at hun døde hjemme. Ja. Der gik et par dage, så det gik meget stærkt det sidste. Hvor I kunne være hos hende? Ja. Hvor vi sad alle tre hos hende, den sidste. Ja. Og du har også nævnt, hvornår de blev gift, og hvor længe de nåede sig at være gift i 30 år. Ja, eller lidt mere, har du sådan nævnt, ja. Ja. Så. Men I flyttede så fra det hus der, Holmehus? For Holmehus, ja. Så til lidt længere væk, ja. Ja, så købte far og mor et hus længere. Ja, ned mod det rigtige Ishøj. Ja, det kan man godt sige. Ned mod Ishøj. Ja. Hen ved Sprøjtehusbakken. Selv ved Sprøjtehusbakken, der gik ned til, ned til skoven. Ja. Hvorfor hedder den Sprøjtehusbakken? Jamen, jeg tror, der ligger et sprøjtehus i gamle dage, det er derfor. Aha. Det mener jeg. Ja. Men der købte de så et hus? Der købte de et hus, ja. Med en kæmpe grund til. Ja, med mulighed for at... Hvor der siden blev så udstykket to grunde. Som så nu henholdsvis ejes af... Ja, min søster og svoger, og min søn bor på den anden side, ja. Som han altså så arvede. Ja. Eller hans mor arvede for sine forældre. Det var min ekskone. Ja, ja. Så for forældre, der købte grunden. Så de bor nu, ja. Mor siger fra Nielsen. Hvad siger hun? Mure siger fra Nielsen. Nå, okay, ja. Og hvis vi lige sådan bliver lidt ved det gamle hus, din mor, hun døde, så det blev så sat til salg, og nu det er solgt, så har du det? Det er solgt, ja, det blev solgt i sommer. Det bliver vist nok revet ned, revet ned, fordi der skal offer så meget på det. Det var et gammelt hus, ja. Det er gammelt hus, fra 1800 eller andet. Ja. Ja. Så, men I har nået at bo der alle, ja, unge, altså. Ja, vi boede der altid, ja. Så... Vi lå i etageseng. Ja, fordi det var vel heller ikke sådan noget... Nej, det var ikke så stort. Nej. Stråtægt. Stråtægt, men senere lagt noget ovenpå. Fast tag ovenpå. Det skulle der gøres, fordi der skulle udstykkes. Min søsters forår skulle udstykkes, så skulle lægge fast tag på, fordi det var så også tæt på. Ja, brand. Ja. Men som du nævnte, to søstre har du. Ja. De er begge to ældre. Ja, jeg har en storesøster, der hedder Åse, som er 5 år ældre end mig. Og en søster, der Kirsten, som er 2 år ældre end mig. Ja, og det er så hende, der bor på den ene grunde? Det er Åse, der bor der. Det er Åse, der bor der? Ja, den ældste. Den ældste af dem, ja. Og den yngste? Jamen, mindste Kirsten der. Hun bor i Karlslund. Ja, det har du nævnt, fordi hun er også gift med Jens Johansen, hende, som man kender lidt til i hvert fald, hvis man kender Ishøj. Ja, de havde det der JJ-maskinolejne. Ja, og han var tidligere... ansat ved GSV, kan jeg huske, rigtig, som maskine. Ja. Startede så for sig selv, ja. Så, og du har kontakt med begge søstre? Ja. Men hvis vi sådan skal tage lidt fat i dig, Kurt, så du kom i skole på et tidspunkt. I så i skole, ja. Det var du rigtig glad for. Nej, det kan vi så også. Men du har nævnt, at du startede i skolen i 51. 51, ja. Det var ikke din store? Nej, det var det ikke. Nej. Jeg ville hellere leve i skoven og lege. Ja. Sammen med nogle af de navne, vi også... Der var mange børn i Torsland, dengang jeg var dreng. Ja, det vil jeg høre sådan, ja. Ja, der var rigtig mange. Ja. Men der skole, det var Ishøj skole, så... Ishøj skole, det var ikke på Ellekilde. Nej. Dine søstre var det, det var også på Ishøj skole? Det var Ishøj skole, ja. Og siden så gik min store søster så i skole i Roskilde, på den katolske skole der. Ja, for du har nævnt det der med katolsk, når vi når til din konfirmation, at der blev du konfirmeret i katolske kirke. Ja, jeg er født og konfirmeret katolsk. I katolsk, ja. Men det er ikke noget, du sådan specielt har dyrket efterfølgende? Nej. Hvor dine forældre, jeg ved, din mor er blevet... bisat eller begravet på Torslund Kirkegård. Det er din far også det, eller? Ja. De ligger begge to lige ud, eller er begge to lige ud. Men altså skolen der, og de der, du har nævnt navnene, som vi også leger med. Jeg nu ved ikke, Preben Smed, han var vel fra Ishøj? Han var fra Ishøj, ja. Han var fra Ishøj, ja. Så det var ikke Torslund. Nej. Men Jakob Hjort har du nævnt, ja. Ja.
Han boede på vandværket. Ja, han boede på vandværket. Ja, ja. Han førte jo krig mod. Ja, det er klart. Ja, ja. Nede i engen, eller hvor? Ja, ja, nede i vandværksengen. Ja, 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 ja. Men der var mange spændende ting. Ja, der. Det var bygge huler nede i skoven, og der var fuld knald på. Der var frugtplantage også, sådan noget dernede, ikke? Har jeg hørt i hvert fald. Fra Jakob. Ja, der var nede på vandværket. Ja. Der var en frugtplantage, hvor vi sne os ned og tog æbler og blommer. Ja, ja. Og skolen, ja. Ramløse, var han, det var... Ja, Ramløse er som klasselærer. Han er ikke som klasselærer, ja. Ja. Du har også nævnt navnet Lær Pedersen. Lær Pedersen, ja. Ja, ja, ja. Det var så også en, I havde, ja. Det var, ja. Ja, han boede på, også på skolen. Både Ramløse og Pedersen, de boede i de bygninger der. Okay, ja. Lær Pedersen på ud mod fodboldbanen og Ramløs på lige overfor. Mm-hmm. Ja. Sådan lidt om Torslunde, der for mange år siden, da der var knægt. Hvad forretning, og hvordan kom man omkring det ud? Du cyklede i skolen? Ja, nej, der var bus. Kørte der bus? Der kørte bus op til Torslunde, og vi kom med bussen. Ja. Hed den også 127 dengang? Jeg kan ikke huske, hvad det hed. Der lå to købmandsforretninger i Torslunde. Købmand Jensen og Købmand Rasø. Ja, Rasø. Ja. Ja, dem kan jeg godt huske. Ja. Og Jensen, hvor lå det? Det var derovre, hvor Jørdis... Ja, nemlig, ja. Ved Strange, ikke? Ja, ved Leve Strange, ja. Strange. Så vi løb mig op ved Knægt, som Knægt op og Leve Strange der. Ja, og kørte traktor. Ja. Men Rasø, det var så dem, der holdt længst ud derude. Ja, ja, op mod kirken. Ja, ja. Ja, jeg kan godt huske Fru Rasø. Ja, ja. Jeg kan huske, hun havde noget med øjnene. Hun kiggede sådan op i luften. Hun havde noget med øjnene. Hun kunne næsten ikke se det. Hun havde nærmest klisterbånd på, for at holde øjnene åben. Ja, ja. Det var nok noget, man kunne få gjort noget ved, stå i dag. Jo. Ja, ja, det er det nok. Men det var rigtigt med gamle kaffemøller osv. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, ja. Jamen andre forretninger, eller hvad det, der kom? Nej, der var ikke andre de to forretninger. Så kom der kørende en brødmand, og en bager, og en slagter, og en fiskemand, og mælkmand. Det var der det hele. Milkman Jørgensen. Ja, ja. Men skolen, altså, det holdt du ikke ud til? Nej, jeg gik 7 år i Ishøj skole. Så rakte det. Ja. Ja. Og blev så konfirmeret, som du har fortalt jer. Ja. Hvad din far og mor, de synes ikke, hvis du går lidt længere i skole? Eller det var... Ja, det interesserede mig ikke, altså. Det... Nej. Nej. Mm. Jamen, så har du nævnt, da du så kom ud af skolen der, du har ikke været meget mere end 14 år gammel. Jeg kom ud af, jeg fyldte 14 i marts, og så kom ud i april. Det kan komme ud i april måned af skolen. Ja. Og så var jeg ude sådan bundet og tjene fra maj til november, ude på den anden side af Tune, og fik en ukristig sum af 1100 kroner for en sommer. Og koster du sig. Ja. Og man arbejder lige så hårdt som en voksen simpelthen. Ja, det er klart. Ja, ja. Jamen, sådan knægt, du boede så der på Jeg boede der på gården, ja. Kun fri om 14 dage. Hvor du så var hjemme og... Ja, så cyklede jeg hjem, ja. Til min far og mor, ja. Sådan var det bare, Sådan var det bare, sådan var det bare. Ja, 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 ja. Og så de penge, jeg har fået i konfirmationsgave, blev sat i banken. Så når jeg var hjemme om 14 dage, så havde min mor hævet penge i banken til, at jeg kunne bruge til lommepenge. Så da jeg sluttede derude 1. november, så fik jeg en check på 1100 kroner af bunden der. Jeg troede, jeg var millionær. Ja. Nå, men de holdt så lidt ånd i hanke med økonomien for forældre. Jamen hvad så, da det så var overstået, der er du så blevet lidt ældre. Hvad så kom jeg op her hos en tømmer snedkermester i Torstrup, Jens Nielsen, og var arbejdsdreng deroppe et stykke tid. Så kom jeg i lære deroppe. Som snedker? Som snedker eller tømmer? Ja, eller som snedker, ja. Og, men det var ikke, fordi jeg skulle også gå på en masse skole. Ja, og det var sgu ikke lige mig. Det var ikke lige... Nej. Så der stoppede jeg. Mm-hmm. Og så tog jeg ud og sejle. Det må du også være ked af, din... Ja. Der var ikke så meget... Du boede hjemme jeg på det tidspunkt. Ja. Så ville jeg ud og sejle. Der har du så jo heller ikke været... Der har du måske været 15-16. Jeg var 16-17 år, ja. Der tog jeg at sejle. Han er noget af en ung mand og sender afsted. Ja. Hvem var det med? Det var med et gammelt rederi, der hed Progress. Og jeg kan huske dernede. Det der var Marius Nielsen og søn, der ejede, og den Elisabeth Nielsen, den jeg sejlede med. Hvorfor? Hvad?
Hvor sejlede I hen? Ja, vi sejlede fra København til Canada med Krevlit, der var konge fra Grønland. Okay. Ja. Og så sejlede vi fra Canada med sådan nogle 60 stykker på en bestemt længde til Italien, der skulle bruges til at lave papir af. Du kunne komme noget omkring her. Og så lastede vi der og for til Afrika, og så gik vi til Skotland. Hvad var dine chancer? Jeg var salondreng. Jeg skulle sørge for kaptajnen og styrmanden. Altså officererne skulle jeg gå rundt på deres lokaler, og så servere mad for dem. Sørge for noget? Ja. Og så havde vi passagerer med fra København til Canada. Dem skulle jeg også sørge for. Vi var tre drenge ombord. Mm-hmm. Og hvis ikke man hørte efter, så fik man nogen over nakken. Ja. Hovmesteren, som blev kaldt for Høgeren der, det var ham, der styrede det hele. Er det ham, der køber ind, når man er i havn? Ja. Men han blev jeg gode venner med, så når vi kom i havn, så fik jeg sædler med ham, så gik jeg handle for ham i havnen. Aha. Det har jo så været en meget spændende... Det var det, ja. Man fik set noget. Hvad med sprog? Med sprog kunne du... Ikke noget. Ikke. Kun lidt engelsk. Vi har haft lidt engelsk i skolen. Ja. Mm. Men det er et halvt års tid, ja, har du? Siger det, ja. Så... Ja, så var det nok, eller hvad? Nemlig, så skulle skibet sælges. Det, ja, jeg sejlede med. Vi gik i dok i Helsingør. Aha. Og så gik der, så sagde ham hovedmesteren, han ville godt have mig med igen ud at sejle. Men jeg hørte ikke noget i stykke tid. Så fik jeg arbejde i Rødovre igennem min onkel på noget, der hed Heto-kedler. Ja. Vi lavede kedler til oliefyr, til beboelsesejendom og store gardner og sådan noget. Mm-hmm. Så var det en. Ja. Men så... Som alt muligt? Ja. Jeg startede som arbejdsdreng. Ja. Og så ringede hovmesteren der, at nu ville han godt have mig med igen. De skulle til Grønland. Aha. Men jeg ville sgu ikke til Grønland. Du ville ikke til Grønland? Nej. Så det sagde nej tak. Ja. Så gik der nogle måneder, så ringede han igen. Nu skulle han øst på, om jeg ville med der. Det var bedre. Det ville jeg godt, sagde jeg. Nå. Så gik jeg op til værkføreren og sagde, jeg stopper i næste uge, fordi jeg skulle sejle igen. Ja. Så sagde han Jensen til mig, så gav hun. Han sagde, Jensen, det kan du ikke være bekendt. Nu går det så godt her, sådan. Ja. Jeg skal lige snakke med min far, for det var fars søn, der havde firmaet. Aha. Så kom han tilbage, så sagde han, hvis nu vi giver dig så meget i løn, vil du så ikke blive her? Så jeg fik sådan set mere i løn derinde, end en, der har været der i 15-20 år. Så blev jeg der. Så blev jeg der. Så kom jeg ikke ud og sejle mere. Nej. Så var det til, at jeg skulle være soldat. Ja, for du var jo stadigvæk været som måske 19-20 år, eller noget på det tidspunkt. Nå, så blev du der bare, ja. Ja. Og der blev ikke mere sejleri, så? Nej, så kom jeg ikke på sejle mere. Nej. Men soldat, ja. Ja. Det blev du så? Jeg blev marinesoldat, ja. Og lå aftalt med værnepligt på Stevnsfortet. Ja. Og vi skød med de store kanoner, 150 mm. Nogle gamle kanoner, hvor der var hagekors i. Gamle tyskerkanoner, der havde stået på Fanø i sin tid under krigen. Så dem skød vi med dernede. Mm. Der var to 150 mm. Hvor længe har du været dernede her? Jeg har været dernede og set, ja, som museum. Ja, ja, ja. Det er meget spændende. Ja, jeg går ned i undergrunden. Ja, ja. Og okay. Og se den kanon, jeg har stået og skudt med. Den er intakt stadigvæk. Ja, ikke intakt, men der står der, ja. Den står der i hvert fald. Ja. No. Der var tårn 1 og tårn 2, og jeg var i tårn 2. Hvor længe lå du dernede? Jeg var inde i 14 måneder. Først var jeg på rekrutskole oppe i Auderød. Ja. Og så var jeg dernede på Stevnsfortet. 63-64. Hvor boede I bygninger, eller boede I nede i det? For jeg har jo set de der gange dernede med sig. Der boede vi under øvelser, så boede vi dernede. Nå, kun under øvelser. Ja, vi var der en uge, kan jeg huske, vi havde øvelse. Det er meget spændende. Ja, det var det. Men så blev du gift, og jeg har i hvert fald skrevet Lille Solhøjvej. Jeg ved ikke, jeg blev gift, og jeg kom hjem som soldat der i 64. Og boede så? Og så boede vi til leje ude på Solhøjvej. Hvorhenne? Altså Solhøjvej eller Lille Solhøjvej? Lille, når man kommer ud og så drejer til højre mod Hedehusene. Og så? Der, hvor Inge boede på de hjørne der. Og så det næste hus. Stadigvæk på venstre hånd? Ja, det er nyere, fordi det brændte. Det var også et stråtækshus, der jeg boede der. No. Det var et gammelt stråtækshus. Ja. Det var min svors forældre, der ejede det hus der, jeg boede til leje. Okay. Jamen, der er jo også mange familier der, Inge Nielsen, Stig Nielsen, Leif Poulsen. Det var alle sammen i det område der. Ja, ja. Og Holger nede fra, hvad hed den gården dernede? Holger Næksgården. Næksgården. Ja. Han har fortalt en røverhistorie engang. Han var ude at gå, og så kom
der lige pludselig helikopter landede, og det var så kongen, som stod og hilste på ham. Det passer alt, hvad han sagde, ikke? Nej, de kalder for løgnholder. Nej. Man er rigtig røvehistorien fortalt. Men det blev revet ned, så huset, og der ligger så et nyt nu, Er det datteren, der er ude fra en af gårdene? Hedde Stahl, ikke? Eller bare på forsøg? Jo, var det bare. Det er en af de gårde. Jamen, jeg kan godt huske Holger, når han gik med hunden. Ja. Holger er næksgården. Men jeg har så også skrevet her, Benny. Ja, det er min søn Benny, ja. Og det er så ham, der har den anden grund dernede, hvor din... Ja, han er så sammen med sin mor. De har... hans mor arvede huset efter sine forældre der. Ja, så, og han er så 47 år. Det er vel, han havde fødselsdag i går. I går, nå? Ja, i går havde han fødselsdag og blev 47. Ja. Men jeg skrev ingen børnebørn, det er rigtigt. Nej. Så vidt du... han blev gift med en thailænder, og de har så ingen. Ikke nogen. Hun har en søn i Thailand, men de har ikke fået nogen børn sammen. Men Thailand er det noget, han sådan har fået efter dig med? Jeg tror nok, det er mig, der har interesse for Thailand. Det tror jeg. Og det tager vi så lidt senere. Det har du dyrket meget med Thailand i mange år, ikke? Jeg var ude første gang i 1975. Det er 36 år siden, ja. Og var der sidst for en måned siden, ved jeg? Ja, lige en måned, For en måned siden. Og det er ikke bare sådan en uge siden, du er der? Det er, Nej, fordi når Lasse er en lang tur derude, så skal man jo også have noget ud af det. Ikke? Men du har nævnt, at du vendte tilbage til Heto. Ja. Efter jeg har været soldat, jeg kom tilbage til Heto og startede op igen. Og der var så et stykke tid, og så ville jeg prøve noget andet. Så kom jeg til Herstedens Kommune, hed det dengang. Nu er det Albertslund Kommune, men dengang hed det Herstedens Kommune. Ja. Der kom jeg så til Vejvæsenet. Og efter et lille års tid, så fik jeg min egen traktor at køre rundt med derude, med vognen og det hele. Og så om vinteren, så havde jeg rute med at køre og salte og feje sne. Så vi sagde, når det begyndte at sne, nu kommer der hvidguld ned. Så nu er det med at komme afsted. Ja. Og så var jeg der nogle år. Vi er jo slet ikke færdige nu, men altså, du har jo, som jeg kan se og har hørt der snakke, du har haft job af. Du har haft arbejde altid? Ja. Der har ikke været mange huller i... Jeg har ikke skiftet før, jeg har haft noget andet. Nej. Nå, men der var du så ude i nogle år i Herstedernes. Til 71, ja. Ja. Og i mellemtiden, altså Frejsvej 3, det er der, hvor du bor. Der bor jeg. Og det har du gjort i... Der flyttede jeg ind i 1965, hvor jeg så boede til leje et år. Hvem ejede det? Var en, der hed Mine, der ejede det, som havde været husbestyrer hos det der hus, eller det der karakteri, hvor Folmer Nielsen siden der. Der havde hun været husbestyrer inde derinde. Så det er der nu udstykker for os. Udstykker til Odin Svinge. Ja. Og der prøvede jeg til at leje et år. Et år, ja. Og så købte jeg i 1966 for en ukristelig sum. Svimlende sum, ja. 90.000. Ja, dengang selvfølgelig. Det var ikke galt, nej. Det har det ikke været. Nej, det var det ikke. Nu ved jeg ikke, du har nævnt, altså, at du har fået bygget til siden. Ja, jeg så har fået bygget til. Men er det oprindeligt opført af vores gamle ven? Det er Fred Leopold og hans far, der har bygget det i sin tid i 38, i 1938. I 38. Ja. Og det er også så Frede, der har bygget til. Det er også Frede, der har bygget til for mig, mens jeg var ansat nede på Ishøj Skole. Der, så bygger han til. Og det er så også Frede, hvis vi ender tilbage til Leopold, det var ham, der med Torsbo plejehjem der byggede det. Ja. Og blev så gift med bestyrerinden. Eller hvad hun... Hansson. Ja. Ja. Grete Hansson hed hun, Grete Hansson. Men der er jo også kendte ansigter der i Vestervang, Frejsvej, som hvis vi tager Anton Pavelsuk. Ja, han boede to hus længere nede på vejen, og min nabo, det er Erik Rasmussen, den gamle skorstensfejermester. Han bor, det er min nabo. Ja. Han er der stadigvæk? Han bor der stadigvæk, ja. Ja, og Anton er der jo, han er død, fru Anton Anna bor der stadigvæk. Han bor der stadigvæk. Og han var jo også polak, ikke? Ja. Han var også polsk afstammer, Per Vilsuk, Og var øvrigt så på vejholdet i mange år. Det var han, ja. Men døde så... For nogle år siden. Ja, desværre. Ja. Og andre naboer, jamen der er, jeg ved ikke, om det er de egne naboer, men Ormstrup. Ormstrup, det er min bagbo, og så er min nabo, den anden side, det er Peter Gregersen, som er ansat ude på Ishøj Teater, som skuespiller. Ja.
Jeg ved ikke, hvorfor jeg, men da vi har snakket tidligere sammen, du har nævnt Datsun-bil i 72. Var der noget specielt med, eller? Nej, altså, jeg blev jo ansat på Ishøj Skole i 1971. Ja, det er rigtigt. Ja, og så da jeg var der et år, jeg var et års prøvetid, så blev jeg fastlønnet. Det vil sige, at jeg fik 2 månedsløn på én gang. Der købte min første nye bil. Og, var der råd og det var sådan en Datsun 100 af. Jeg købte i Roskilde. Men du havde ellers, det har du også nævnt, svoret, at Ishøj Skole, det var ikke et sted, du ville vende? Ja, da jeg gik ud af skolen i 77, sagde jeg, at jeg ville aldrig sætte min ben på Ishøj Skole mere, den slaveanstalt. Men så vendte jeg sgu tilbage igen. Tilbage, ja. Og var der næsten 18 år som skolebetjent, under Erik Ramløs. Du afløste... Herre Jørgensen. Herre. Ja, vi kan få Herre Jørgensen, ja. Ja, jeg kan sådan svært huske, men jeg også nævnte for dig, for mig virker han som sådan en sur mand. Det var han også, Det var han også. Ja. Han råbte, han skreg jo. Ja. Men han stoppede så han stoppede grund af alderen. Men det var Ramløse, der var... Han var skoleleder, eller skoleinspektør. Han var skoleinspektør Ramløse, ja. Og jeg havde et problem, da jeg skulle starte dernede som skolebetjent. Jeg havde sagt dig til Ramløse, da jeg gik i skole. Ja. Nu skulle jeg sige, nå, der er du været elev. Ja, nu skulle jeg, så han sagde 2 år, husk nu at sige du til mig. Ja. Og jeg havde svært ved det. Utroligt svært ved det. Ja, jeg kan godt forstå, hvad man har. Ja. Så Peter Jeriksen, jamen, han var sovnerudsformand. Han var sovnerudsformand på det tidspunkt. Ja. Men havde du noget, du havde ikke noget med ham at gøre? Nej, ikke andet at skulle ansætte, så var han med derovre. Var han med? Ja. Bare for at ansætte en? Ja. Med sådan aktiviteter på skolen, der har vi snakket om, det var jo der lokalhistorisk forening, ja, mine, startede op. Ja. Min formandsfor, Leif Nielsen, han stod for lokalhistorisk dengang. Ja. Nede i kælderen derhen. Kælderen. På den villa ude mod fodboldbanen, hvor Lær Pedersen havde boet. Som så senere er lokalhistorisk er endt her, hvor vi sidder. Og Leif, jamen han boede jo i Torslunde. Han boede i Torslunde i det gamle rundskuehus. Og bor nu nede det på Sydsjælland. Hårlev, tror jeg, omkring Hårlev. Det er vist men efter pedeljobbet der, der gjorde du noget andet så? Ja, så min bagbo, Ormstrup der, han var salgsdirektør inde på noget kloetterchokolade inde i Albertslund. Og der havde jeg hjulpet til min fritid, fordi jeg skulle have noget revs i hele tiden. Så om aftenen, lørdag og søndag var jeg så dernede hjem til. Så var de skulle have en ny lærerforvalter. Så overtalte han mig til at blive lærerforvalter derinde. Og det var så i 1988, jeg så startede på Kloetta. Og så var det jeg til 1994. Og så mens jeg så var lærerforvalter på Kloetta der, så skulle der pakkes en masse sortimenter om aftenen, lørdag og søndag. Så alle de børn, jeg kendte op fra fodboldklubben og fra Ishøj Skole, unge mennesker, havde ind og pakke derinde. Om aftenen, lørdag og søndag, så kunne tjene skilling. Når jeg kendte dem der. Og så havde vi sådan et rum derinde, vi kaldte for et prøverum, hvor alle produkterne stod. Og hvis der skulle sendes noget til forskellige kunder, sådan noget, så blev det taget fra det prøverum, og sælgerne tog også varer der. Og så de unge mennesker, de måtte spise alt det slik, de ville for det der prøverum. Og jeg kan huske, der var en pige, hun spiste så meget, så hun knækkede sig simpelthen og blev så dårlig. Jamen, der var du så nogle år, men altså, jamen, Kloetta, det er der vel noget, er der noget, der hedder det sted? Ja, jeg tror stadigvæk, jeg tror ikke, de har noget i Danmark mere. Nej. Ikke, end de sælger produkter. Jamen, Rumstrup har ikke med det at gøre. Nej, han stoppede også i 94. Men der var så mange aktiviteter, han gjorde dengang også, jeg kan huske, med guldtæpper og så videre. Ja, for sin fritid, ja. Der kørte det også ud for med guldtæpper og møbler og sådan noget. Ja, det kan jeg huske. Ja. Sammen med Leif Forhold, han lærte tæpper på. Ja. Men så har du nævnt, så blev du gift igen. Ja. Nu nærmer vi os så. Ja. 98, er det rigtigt, eller det er tæt på? Du har nævnt 13 år. Det er det var i 98, ja. Så blev jeg gift med Janne, Og
I bor så stadigvæk på? Vi bor på Frederiksvej nummer 3, ja. Og har ikke planer om at ændre adresse? Nej, det er ikke for det, hvert fald. Nej. Men efter Cloetta, Vandværk, Tors på Vandværk? Så startede jeg på Tors på Vandværk i 94 under Leif Johansen, som vi kalder for Jonas. Nå, Jonas, ja, det kan jeg. Ja. Og ham havde jeg så kendt så udmærket før, for mens jeg var på skolen. Du var sådan en kraftig mand, ikke? Ja. Så skulle være et stort juletræ lige i skolehallen til jul. Og der havde jeg fat i Jonas, der kan vi jo fælde et stort juletræ, som Vandværk også leverede ned til Ishøj skolehal. Og så havde jeg gerne en lille pose bajer med til dem. Ja, det. Så var det i orden. Ja. Jamen der var du sådan som, var det udeareal, eller hvad lavede du? Jeg var med det hele. For det meste gik jeg og skylle filter dernede på Vandværket. Og så passede jeg pladsen sådan set med at slå græs og så. Ja. Og så var det sådan, Torsbro Vandværk, det ligger midt imellem alle de andre vandværker. De ligger ude omkring Lejre Vandværk og Søndersø Vandværk og sådan noget. Så der var en masse møder nede på Torsbro Vandværk. Nå, fordi de har nogle rimelig gode faciliteter. Så der er et stort mødelokale, som jeg også stod og skulle servicere dem til møder. Ved at lave kaffe og brød og sådan noget. Ja, for det er jo endda noget karakter af vandværker derude, må man også sige fra, hvor der tidligere var. En 20-25 mennesker beskæftiget, så er der måske kun 5 derude nu. Da jeg startede, der i 94, var vi 12. Og det er sluttet i... For to år siden. Ja. Det vil sige 98. Ja, 99. Der var vi 4 tilbage. Ja. Og det er stoppet. Så var det så 3 tilbage, og nu er der en til, der stopper ned, så det er kun 2 tilbage. Men det er fordi man jo centraliserer det mere og mere og styrer det hele, hvor der tidligere men var noget. Det bevirker altså også, at det er alt for falder, men der er ikke den standard mere, som der har været. Men der bliver slået græs rundt omkring og over det sådan noget. Nej, der er ikke råd til den der finish, som man havde at gå og pusle om og gøre tingene. Det er slet ikke noget. Det er der ikke noget andet. Det er sparet væk. Men ved siden af de mange jobs, som du var jo inde på, du har haft arbejde altid. Det er jo tydeligt. Så har du haft blandt andet Ishøj Forsamlingshus. Ishøj Forsamlingshus, ja. Der startede jeg i 94, ja. I Forsamlingshus. Som bestyrer. Som ser kone, og vi startede som bestyrer. Jeg stod for udlejningen. Ja. Og det snakker vi jo lidt om i øjeblikket, fordi du er ved at stoppe, jo. Jeg har. Så jeg bare stoppe her den 31.12. Ja, efter 17 år, der ved jeg. Ja, godt 17 år, ja. Knap 18 år, ja. Men det er også en chance, at man er meget, hvis man sådan, når man bliver lidt ældre, skal til at, man er meget afhængig af... Man er bundet simpelthen, for der er noget hver weekend oppe, der leger ud. Og begravelser. Og begravelser, ja. Og sølvboller på sådan noget nogle gange på dagen. Tag imod bestillinger og... Men det må jo så alligevel have været sjovt, ikke? Det har været nogle gode år. Det var nogle gode år. Fordi vi kaldte det for vores feriefond. Ja, det ved du. De penge, vi tjente i sådan et forsamlingshus, dem rejste vi for. Ja. Så vi har boet, og det gjorde I bare? Ja, vi har både været i Mexico og Venezuela og Indien og Thailand flere gange. Og Singapore og Malaysia. Og... Så de sure chancer der, det er så? Det har været helt fint. Ja. Jeg er glad for det. Men jeg kan også godt så se, at altså 65 år er du blevet, ikke? Jeg blev 67. Undskyld? 67, ja. Hvorfor har jeg så skrevet 65? Det ved jeg sandt ikke. Og Janne, din kone, hun er så 5 år yngre end mig. Hun er lidt yngre end dig. Hun er 62. Og også stoppet nu fra... Ja, hun er også stoppet. Hun var i Nordea Bank. Ja. Og hvad er det? Var det så i godt 40 år? Så hvis ikke det er nu, man skal nyde det? Det skal være nyde, ja. Og der er man jo utrolig bundet af netop. Ja, hver weekend. Og hver weekend. Hver weekend, ja. Så 2 gange om ugen skal man tage telefon, når folk ringer og ned og vise frem om mandagen. Bruger jeg gerne en time om mandagen til at vise frem dernede. Ja, man skal kunne lide det også. Man skal føle noget for det der hus, ellers skal man ikke være der. Det er ikke for pengenes skyld. For det er jeg også sikker på, du har. Man skal føle noget for det. Men fritid, altså fodbold har følt noget også i det. Jeg har jo... Jeg har været med Torsten Nisser Idrætsforening siden 1950. Jeg var 6 år, da jeg startede med at spille fodbold deroppe. 1950, der var 16 år siden. Nej. Du var 50, var du ikke? Du er født i 44, ikke? Ja, i 1950. Ja, så har du også været 16 år, ikke? Nej, 6 år. 6 år?
Og der startede jeg at spille fodbold deroppe, og det var Boston, og så stod Arne, der stod for ungdomsafdelingen. Arne, var det, han havde han med forsamlingshuset at gøre på et tidspunkt? Ja, Arne og Asta havde også været i forsamlingshuset. De boede oppe på Baldersvej. Ja, det er rigtigt. For han kom jo også på et tidspunkt på vej eller gartner. Han var på gartnerholdet. Ja. Han var min afløser på Ishøj skole, når jeg havde ferie. Nå, så afløste Arne mig gerne på skolen. Ja, ja. Han var også politisk engageret, ikke? Nej, det ved du så. Det kan jeg ikke huske. Det tror jeg nok. Men det parti findes ikke mere. Nej. Og så, da jeg var 15 år, så startede jeg med at træne ungdomsdoppe, fordi der var en, der hed Paul Fido. Han stod for ungdomsafdelingen, og han havde så mange unge mennesker og børn, han trænede. Så fik de overtalt mig til at være med og træne doppe. Og så var vi sammen i et par måneder, så stoppede han. Så stod jeg der med alle børn alene. Og så har jeg så været på nogle kurser igennem DBU. Nogle basiskurser. Ja. Og taget undertrænerkursus. Jeg var en uge i Ribe og tog undertrænerkursus. Med træner? For at være træner, ja. Og var en uge i Vejle for at tage seniortrænerkursus. Og så havde jeg taget nogle basiskurser, ja. Og spiller du stadigvæk sådan noget? Nej, jeg måtte desværre stoppe for et par år siden, fordi jeg havde noget med den ene balle her. Ja. Jeg blev opereret. Men det var også igen nogle af de navne, vi kender, du der spiller fodbold, eller du har spillet fodbold? Jamen, jeg spiller meget sammen med Ole Olsen og Leif Poulsen og Holbøl, ja. Jeg stod på mål, ja. Og en, der hedder Arne Lavlund også, for det, og Svend Friis og Friisøgaard. Jamen, ser du Ole Olsen også, ja? Han må da trods alt have været lidt yngre end dig. Han er to år yngre end mig. Ja, det er jeg tror. Ja. Og Holbøl er der så igen lidt ældre end dig. Ja, ja, ja. Han er i par 70. Ja. Jamen, jeg var ikke mere end 15 år, da jeg rykkede op på seniorholdet i C3. Nej. Nå, men det har altid været Thorsten Ishøj. Ja. Og ikke Standens boldklub. Nej. Det var Thorsten Ishøj. Nå, nu er vi sådan inde på det der med skille. Altså, der er jo sådan en gamle del her, så er der dem ved Stranden jo ikke. Ja, altså, vi sagde jo i før i tiden, altså, der er Thorslunde og Ishøj, og på den anden side af motorvejen. Det er ikke rigtigt. Nej. Det har vi altid sagt. Det er på den ende. Og de mange, som du også kender og er kendt af, det er vel også hovedsageligt på den side af motorvejen. Ja. Selvom der også er mange, der forvilder sig ned i jo. På den anden side af motorvejen. Jo. Så, ja. Ja. Men og andre sports? Så spiller jeg også meget badminton oppe i hallen. Ja. Altså fodbold og badminton, og håndbold har jeg også spillet deroppe. Som Jens Elektriker, ja. Spiller også håndbold. Jeg også spiller håndbold og fodbold sammen med ham. Altså Connys-mand, ja. Ja, Connys-mand, ja. Ja. Mm-hmm. Ja, som man må sige, det er mange navne og mange stort netværk, der er ikke mange. Ja, så startede vi en venskabsklub også nede i Riklingen i Tyskland. Nå, var du også? Der var jeg var med. Jamen, har I det stadigvæk? Vi har stadigvæk kontakt med den Riklingen der. Men der bliver færre, der falder fra. Ja. Må I så henholdsvis besøger dem? Og privat hver anden år i pinsen. Ja. Og før tiden har jeg også været nede med ungdomshold nede i Riklingen. Mm-hmm. Fordi mens jeg boede alene der, så var jeg træner for Lilleputholdet oppe, og var træner for dem juniorhold. Så jeg var oppe og træne fire gange om ugen, plus jeg var ungdomsformand. Så jeg boede næsten oppe i klubben. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Nogle år. Jamen, du er jo stadigvæk sådan med... Jeg er med i fodboldbestyrelsen deroppe stadigvæk. Ja. Nå. Jamen, der er flere bestyrelser, ikke? Jamen, der er fodbold, og der er ikke håndbold mere. Der er fodbold, og der er badminton og gymnastik. Og petang. Det er blevet en meget stor afdeling deroppe. Er det det? Petang, ja. Mange af dem, som har dyrket fodbold og håndbold, de begynder så at spille petang. Når de ikke kan træne, så kan de tage en lille bold. Det er blevet en stor afdeling. Nå, der er rigtig grus eller petang? Ja, der er fem baner deroppe. Med lys på det hele. Mm-hmm. Men hvad, altså, du nævnte før, altså, noget rygproblemer, eller hvad? Jeg blev opereret i ryggen og sådan forskellige steder, så... Men det er jo... Så... Ja, men der kommer lidt hen ad... Der kommer lidt hen ad vejen, ikke? Helbredsmæssigt, så er det ikke... Nej. Så er det ikke så ringe der. Nej. Hvad... Politik, er det noget, der... Politik? Nej, jeg er godt... Jeg har aldrig gået til noget om politik, men... Og du ved godt, hvor du hører hjemme. Altid stemt bag.
Altid hjælp. Så det skal der ikke ændres på? Nej. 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 Og ferie og Thailand og rejse, det har vi sådan jo været inde på. Det har I været gode til. Jamen, vi elsker at komme derud. Og det har I ikke planer om at lave om? Nej. Vi har været langt omkring, Kurt. Er der noget, som jeg ikke har sådan lige fået øje på, eller hvad, som du synes, vi... Jeg synes ellers, vi har startet helt fra... Både med dine forældre og søstre og dig selv, og nu så på det sidste her, hvor du stopper i forsamlingshuset, som jeg jo kender lidt til, fordi jeg også er med i bestyrelsen. Kurt, så tror jeg da, at jeg vil sige tusind tak for, at du har ville stille op her. Det er spændende at høre og snakke i den her baggrund. Og tak til Jørgen bag kameraet. Selv tak. Ja. Jeg håber, at der er kommet noget. Hvis ikke jeg fik sagt det i starten, så hvis vi lige skal have det med, så er det i dag, fredag den 11. november 2012. Nej. Det kom med. Vi plejer som til at starte med 2011. Der er altså flere ting, der er små. Ja. Det er godt, du kan hjælpe mig, Kurt. Og vi har lige et år forud for mig. Ja. Det skal ikke tage sammen, vel, Jørgen? På grund af mis.